Nu arbejder vi lidt videre med den opgave om energibehovet og ser lidt på, hvordan man kan aflæse. Jeg vælger her at sætte et punkt ind, og punkt kan man jo sætte hvor som helst, men hvis man ligesom sætter den hen på linjen, så sætter punktet sig fast, og hvis vi prøver at flytte på det her punkt, så du kan ikke flytte det væk fra linjen, men du kan flytte det langs med linjen. Det vil sige, at nu kan du faktisk aflæse uendelig mange punkter på din linje, og herover der er der jo hele tiden en aflæsning af, hvad er punktet. Og hvis nu at det er en aflæsning, og vi gerne vil markere det med nogle hjælpelinjer den vej og hjælpelinjer den vej, så kan vi jo bruge den her, der hedder en vinkelret linje, som skal gå igennem vores punkt og stå vinkelret på her. Gå igennem vores punkt og stå vinkelret på her. Og jeg højreklikker lige, og så laver jeg lige dem her stiplet eller prikket, så man ikke kommer til at blande det sammen med, at det er sådan en rigtig linje. Det er jo bare nogle markeringslinjer, og de følger jo nu med, hvor end er mit punkt der. Og jeg har nu herover faktisk en markering af, hvad de linjer er. Den ene linje, det er jo x lig med det der, og den anden linje er y lig med det der. Og dem kan vi bruge til at aflæse. Nu flytter jeg lige helt heroppe i hjørnet, fordi opgaven, der er der, at man skal aflæse, man skal bestemme energibehovet for en pige på 60 kilo. Og det vil sige, at vi skal faktisk have den, hvis jeg skulle aflæse det her, så skulle jeg flytte den over der til 60, så det er lidt svært at ramme lige på 60. Man kan også beregne den, men hvis nu vi gerne vil have en linje, der markerer lige der ved 60, så laver vi bare linjen her, x lige med 60, så får vi en linje. Og hvis vi vil have lige nøjagtigt det punkt der, så bruger vi jo skæring mellem to objekter og siger, der er skæringen, og så kan vi aflæse herover, at ved 60 der er den 7554 kJ ifølge den her model. Og ledte jeg nu efter at finde ud af, hvor meget man skulle veje, for at ens daglige energibehov skulle være, lad os sige 6500, så vil jeg skrive den funktion, der hedder y lig med 6500. Den linje vil jeg få her. Og igen, bruge mit værktøj, skæring mellem to objekter, der. Og så vil jeg kunne aflæse herover, at hvis ens daglige energibehov skulle være på 6500, skulle man bare 47, lige over 47 kilo. Man kan jo også her, når man arbejder med grafer og punkter, kan man også få den til at vise værdien på tegnefladen, eller i tegneblokken. Jeg højreklikker lige her, trykker egenskaber, og så prøver vi med de her 3 punkter, jeg har her. Man kan jo holde Ctrl nede, og så markere alle 3 punkter der. Man kan også bare, hvis nu det er alle de punkter, man har, så markere overpunktet her. Under basis, der kan vi så vælge at sige, at vi skal ikke vise et navn. Vi skal bare have værdien. Og her under stil, der kan vi vælge, at i stedet for, at det er sådan en bolle der, så vil jeg gerne have, at det er et kryds. Det mener jeg passer lidt bedre ind. Og vores funktion her, f, den vælger jeg lige, og så siger jeg, at vores funktion, der vil jeg faktisk gerne have, at den både viser navn og værdi. Luk. Nu har jeg fået en masse andre ting på min tegneblok her. Jeg har fået et navn på min graf. Jeg har fået ind, hvad de her punkter hedder. Og alle de her ting ændrer sig jo dynamisk. Nu kan man sige, at det eneste
Ja, den her kan jeg også flytte rundt på.